Jeg tænkte mig at starte med at sige, at det kaster sig ud i at introducere ISTDP, fordi hvordan i hede hele hule gør man det på 1,5 time på nogen som helst måde, som er fyldestgørende. Så det jeg vil bare starte med at sige, det er, I ved jo lidt om ISTDP allerede, meget nogle af jer endda. Og hvis vi nu snakker om det hovedsageligt som, det ved I, en transteoretisk modalitet, som i virkeligheden er utrolig åben, inkluderende, men som organiserer sine principper på en særlig måde, som er tro mod psykodynamisk tænkning, så kan man, jeg i hvert fald til en start sige, at ISTDP, nutidig ISTDP, er mange ting. Men det er i hvert fald også en oplevelsesorienteret terapiretning. Det er en følelsesfokuseret terapiretning. Og så er det en milliard andre ting, samtidig med, at nutidig ISTDP er lidt ligesom et barn, der trådte sine sko eller kom til verden i 70'erne. Så havde det sin barndoms- og opvækstår op i 80'erne og 90'erne. Og i 0'erne og 10'erne, og måske endda lidt endnu, der er ISTP sådan lidt en forvokset teenager, der prøver at gøre sig klog på sine rødder, ligesom vi gør med vores forældre, og gøre sig fri af sine rødder, ligesom vi gør med vores forældre, og finde sine ben på en måde, sådan at de principper, som ISTP'en gerne vil formidle, at de kan bruges meget, meget, meget bredt, fordi de er almengyldige. Så når vi i det hele taget snakker øh, traume og tilknytningstraume, så snakker vi jo i ISTDP ind i et landskab, hvor rigtig, rigtig mange øh, forskere, klinikere og you name it, undervisere har et take på, hvad traume overhovedet er, når vi snakker om det. Og I kan se på den her slide, at man kan choktraume, psykisk traume, ulykketraume, krigstraume, voldstraume, der er så mange traumer. Noget af det, som ISTDP'en inviterer til, det er, at uanset hvordan I nu vælger at arbejde ind i noget, som kunne være traumespor, så kan man sige, hvis det at forløse noget problematisk er vedholdende svært, så kan det være en god idé at kigge på, om der er noget tilknytningstraumatisk også. Fordi ellers så kan man sige, at sår på sjælen, det får vi hele tiden. Og at vi er nogle underlige krøllede størrelser, det er vi også. Jeg er selv en meget underlig krøllet størrelse. Men når noget har fat, så er det som regel også noget, som har traumatisk oprindelse. Giver det også mening så langt? Ja. Ja. Jeg skal lige se, om den vil. Sådan der. Så i STDP, der har vi en teori om kausalitet. Og kausalitet betyder årsagssammenhæng. Altså at noget sker på grund af noget andet. Og det ved I en hel masse om allerede, men nu ridser jeg det bare op, fordi så får vi sådan en fælles baggrund ligesom at tale ud fra. Vi mærker alle sammen på vores egne kroppe, at vi har livsbegivenheder, der rammer os. Og det kan være glædelige, som sorgfulde eller smertefulde. En livsbegivenhed, der kan trigge blandede følelser, som altid aktiveres. Det kan lige så godt være noget glædeligt som noget ikke glædeligt. I ved på de der stressmålinger, man kan lave, der er på stressmålinger, der spørger man også til, er du blevet gift for nylig? Har du været til barndåb med din datter for nylig, Seno? Men det er faktisk også en stresser, men det er selvfølgelig en god en, ikke? Ja, lige præcis. Lige præcis. Så begivenheder, der trigger følelser inden i os i realtid, her og nu, som på baggrund af det, vi skal tale ind i lige om lidt, gør, at ubevidst ængstelighed kommer op i vores dynamiske ubevidster, og den ængstelighed er med til at igangsætte selvbeskyttende strategier, som vi også kalder forsvar. Og det er i ISTDP'ens teori, de selvbeskyttende strategier, eller den højængstelighed, et eller andet i det her lav, er det, der skaber og vedligeholder de symptomer og problemer, som vi er plaget af. Og der har vi også skilt ad allerede, at vi kommer ikke udenom lidelse i tilværelsen. Nej, jeg kan se, I nikker allerede. Det gør vi ikke. Men det at komme igennem lidelse, have sig selv med, komme ud på den anden side, er en meget anderledes proces, end det at opleve, at man havner i sådan en symptomsuppe,
og en problematiksuppe, hvor noget har det med at blive hængende, eller at man ender i det samme bøvl igen og igen. Ja. I virkeligheden kan man sige, at den tegning, I så før, den har jeg bare lavet med bobler, så der er livsbegivenheder, der trigger følelser, der vækker angst i kroppen, der skaber selvbeskyttende strategier, og så symptomer og problemer. Når vi møder mennesker i terapi, så er meget af det her jo ubevidst. Og vi mener det meget, meget bogstaveligt i ISTDP, når vi siger, at for at man kan gøre noget med noget som helst, øh, altså skabe anderledes handlingsmønstre for sig selv, forløse følelser, dæmpe ængstelighed, så skal man kunne se, at det overhovedet foregår. Man har brug for nogen, der hjælper ind i det der ubevidste moras. Men det vil sige, at meget af det, som folk har brug for vores hjælp til at se først og fremmest, som sagt er i det ubevidste. Og det er en stor del af ISTDP'en at hjælpe til synlighed omkring selvforsvarende strategier, og også det at gøre mennesker fortrolige med, i hvor høj grad de er ængstelige i deres kroppe, og hvordan angsten udleder sig. Det kommer vi tilbage til. Så det her, det er ISTDP'ens model for kausalitet, altså årsagssammenhæng. Og det har som en naturlig følge også, at fordi der er den årsagssammenhæng, så har ISTDP'en også en teori omkring et barns udvikling i lyset af denne her kausalitet. Nemlig, og det ved I alt om, for I har taget grunduddannelsen, at traume i en tilknytningsrelation udløser komplekse blandede følelser i forhold til mor og far. I ved også, at fordi at mor og far på en og samme tid jo er kilden til hjælp og kærlig støtte, de er også lige pludselig i en given situation kilden eller årsagen til en oplevet fare, som er en voldsom ting at skulle kapere for et barn. Så for et barn er det en stor risiko at løbe i at turde blive ved med at være sig selv, og give udtryk for sig selv, hvad det nu end kan være. Fordi pludselig bliver det sådan, at de følelser, eller den del af mig, der kommer frem, bringer jo tilknytningen i fare. Og I har lært, og vi ved, at hvis et barn skal vælge imellem at forblive autonom og tro mod sig selv, eller vælge imellem at have tryghed, en grad af tryghed i relationen, så er det den sidste, ikke? Og det betyder, at jeg som barn, ubevidst selvfølgelig, og udenom en tænkende hjerne, for jeg har ovenikøbet ikke særlig meget bacon heroppe at tænke med, så bliver jeg stille og rolig i mit sind afhængig af at forlade mig på selvbeskyttende strategier, frem for at forlade mig på, at der er en voksen, der kan regulere mig, bringe mig i ro, give mig en oplevelse af, at mine følelser er ikke bare tilladelige, men at jeg er ønsket fuldt og helt, som jeg er, med alle de varianter, jeg kommer med, og at det besvær, jeg kan være for dem, at det er et kært besvær. De vil mig gerne, selvom jeg er kropumulig. Ja. Og man kan sige, så det at, hvis nu vi siger, at Mille, du og jeg, vi vokser op som søskende i min familie, så er det jo ikke nogen fare til, at vi har en far eller en mor, der forløber sig en enkelt gang, og så kommer og siger undskyld, reparerer, så skete det ikke igen. Det kan også være, at vi er i miljøet, hvor der er sådan, der er en høj grad af måske konflikt, men på en eller anden måde, så er der også nok kræfter, som er reparerende, kommer igen, og i hvert fald gør det tydeligt, at Mille, det er ikke dig, lille skat. Ej, nu var det mor, der tabte hovedet igen. Og det er ikke nogen undskyldning, men det er bare for at sige, at det er ikke dig, vel? Og du er helt fin. Og det var ikke på grund af dig, at jeg tabte sutten. Det er på grund af mig. Og det vil jeg arbejde med at tage mig af. Og jeg spørger far. Og... Ikke? Ja. Så ud fra denne her teori, som ISTDP har omkring kausalitet, og derfor også en udviklingspsykologisk teori om barnets udvikling, så har vi også en helt særlig psykodiagnostik. Så vi kalder psykodiagnostik i ISTDP for en deskriptiv
psykodiagnose. Den er funktionel. Den handler om, hvordan symptomer opstår, og ikke hvad de hedder. Så i psykiatri vil det svare til, at hvis jeg giver en diagnose, så svarer det til, at du kommer ind, Christine, og så siger jeg, at du har feber, og det har du sørme også se nu, og det har Milla også. I er 3 med feber. Jeg tror alle sammen, I skal have en Panodil og en penicillinkur. I stedet for at undersøge, kan vide, hvorfor Christina har sin feber. Og Mm. kan vide, hvorfor Zeno har sin feber. Og der kan være 3 forskellige årsager til feber. Og for nogen vil det være direkte farligt at få en penicillinkur og en Panodil, hvor for en anden vil det være præcis det rigtige. Men i stedet for at gætte på, hvad feberen skal have for en pille, så vil vi gerne psykodiagnostisere ud fra kliniske data, som fortæller os noget om, hvad fanden fejler I? Mm? Så vi er meget interesserede i, hvad det er, der bliver undgået indeni, hvordan noget bliver undgået, hvad prisen for det der bliver undgået osv. Øhm, så vi er meget, når man siger om ISTDP, det er også lidt det er ikke en myte, men ISTDP har, det kan lyde som om ISTP nogle gange har et lidt dårligt ry, fordi der er mange, der siger, at det er jer, der går sådan til forsvarene, og I bryder forsvar ned, og I presser på følelse. Den del af det, der er rigtigt, det er, at vi har et øje på forsvar og modstandssystemer lige fra starten. Og vi vil gerne vise det, hvis vi må, til klienten, så klienten kan tage stilling til, om der er noget, der foregår, der er godt eller skidt. Så det er rigtigt, vi har et enormt fokus på forsvar og modstandssystemer. Det er også rigtigt om ISTP, at vi har et stort fokus på angst og angstudledning i kroppen, og det kommer jeg tilbage til senere på nogle slides, hvordan det hænger sammen. Og så har vi som udgangspunkt en overbevisning om, som forskning også bakker op omkring, at når følelser bliver forløst fra det ubevidste, hvis ellers det sker inden for Rikkes maksimale øh, tolerance for følelsesmæssig aktivering, hvis det sker inden for den tolerancetærskel, eller lige omkring tærskel, så sker der en affortrængning i det ubevidste. Ængstelighed falder med det samme, forsvar slipper. Og så skal jeg ikke bruge psykisk energi på det lort mere. Eller måske en gang imellem, hvis shit hits the fan, men så er jeg hurtigere til sådan at komme efter det. Fordi det er en anden ting, ISTP siger, at det her det er jo ikke sådan en kur, og så var du renset. Fordi så vil jeg, der har gået i terapi så mange år, så vil jeg jo være helligere end paven på det her tidspunkt. Der er jeg ikke. Jeg er fuld af fejl, imperfekt, og når jeg bliver tilpas stresset, så vælger det frem af gamle forsvarsmekanismer. Men det, der ligesom er kendetegnende for et godt terapeutisk forløb, det er, at jeg er hurtigere til at få fat i, nu sker det. Jeg er hurtigere til at komme efter det, og jeg kommer hurtigere på benene. Hvis en krise for mig er tilpas lille, så når jeg slet ikke så langt. Men hvis jeg kommer ud i en stor krise, og det gør vi jo, så kan man mærke, at det gamle rumsterer. Men det er ligesom om, at man er hurtigere til sådan at komme efter det, eller række ud, eller at komme igennem det, hvor man ikke ender med at slå telt ned i en sump af lort. Mm. Jeg venter lige med denne her trekant. Så for at snakke mere ind i det psykodiagnostiske spektrum, så ved vi jo, at hver eneste gang, at vi intervenerer eller siger et eller andet, så inviterer jeg jo Mille til at danne en nær relation med mig, eller Seno eller Christina. Og alt efter, hvordan du responderer på mine invitationer, så ved jeg noget om, hvad jeg skal sætte ind med. Jeg ved som udgangspunkt, at jeg gerne vil spørge dig til, hvad du føler om noget, fordi så finder jeg ud af, om der er en emotionel komponent i en problematik. For det behøver der ikke at være. Men ved at spørge dig til det, finder jeg ud af det. Når jeg inviterer til en nær relation, så kan jeg også lægge mærke til, hvordan du bliver ængstelig, hvis du bliver ængstelig. Det er ikke sikkert, du gør. Men hvis du bliver ængstelig, og mere ængstelig end hvad godt er, så skal jeg selvfølgelig vide noget om, hvordan jeg regulerer din tryghed i relation til mig. Så når vi taler om modstandssystem,
øh, selvforsvarende strategier, som jo tit er dem, vi møder og har brug for at adressere, så taler vi ikke om, at klienten bevidst kommer ind og vælger imod terapien. Man kan jo nogle gange høre en behandler, der siger, men jeg er slet ikke sikker på, altså klienten kommer ind, og så det er ligesom om, hun vil slet ikke, hun samarbejder overhovedet ikke. Altså hun modsætter sig bare, og der er ingen vilje til stede. Hvor vi vil sige i SLP, der er masser af vilje til stede. Enten er den begravet dybt, eller også så er den projiceret ud på nogle andre. Der er heller ikke tale om stædighed bevidst, og der er heller ikke tale om, at vedkommende har en personlighed. Det vil man sige, hvis man lavede de der mere sådan neopeer-teste, hvor man tester personlighed. Men i STDP vil man være varsom med at sige, det er bare sådan, du er, Mille. Du er en stedig satan. Og dig, Seno, du er bare så usamarbejdsvillig og altid på hælene. Eller Christina, øh, ja, simpelthen ikke i stand til at du er simpelthen faktisk ikke egnet til terapi, kunne man sige, fordi at du viser ikke tilstrækkelig samarbejdsvilje til, at vi kan få noget af den her samtale. Det vil man ikke gøre i STP, vel? Så vi taler om grad af traume og en forståelse af, at nervesystemet og de følelsesmæssige systemer har lært at beskytte sig imod blandede følelser eller dele af sig indeni dybt i det ubevidste. Og derfor giver det også mening for os at snakke om spektrum for psykoneurose, som er en kapacitet i nuet, og ikke som noget, man har, eller fejler, eller er forkert. Eller hvis man er på en bestemt måde, så behøver det ikke at være for evigt. Det ved vi, når vi begynder at arbejde med det. Og i STP så snakker man på den måde om, at modstandsspektret afspejler et traumeperspektiv, altså et traumespekter. Og det viser sig i samtalen på den måde, at vi kan se, hvordan følelser mobiliseres, når vi taler med vores klienter. Vi kan se det igennem den måde, angst bliver aktiveret i vores klienter, og hvad for nogle forsvar, der dominerer. Og de her tre, det er jo tre hjørner af trekanten, kan I næsten høre på det hele. De er altid indbyrdes, i indbyrdes relation. Der er ikke en uden den anden. Følelse, angst, forsvar hænger hele tiden sammen, uanset hvad der er i front, altså hvad man kan se i terapien. Så hvis vi nu bare leger, at vi kunne sige, at der var noget, der var ingen traumer, som var lav modstand. Det er der selvfølgelig ikke. Men hos mennesker uden væsentligt tidligere traumer, og det er der jo heldigvis mange af os her i Skandinavien, der i hvert fald er vokset op på den måde, der kan følelser som vrede, sorg, længsel opleves sådan relativt direkte. Og hvis man ikke rigtig er villig til at opleve det, så kan en terapeut som regel bare sige, så hvis vi lige venter med at snakke om min frisyr, hvordan har du det egentlig med det? Hvordan har du det egentlig følelsesmæssigt med det, du lige sad og snakkede om? Altså hvis vi ikke lige snakker om din tandlægetid lige nu, hvad var det så egentlig, vi skulle fordybe os i dag? Så man kan sådan relativt hurtigt bare vende tilbage. Og når nogle følelser aktiveres indeni, så stiger følelsen, angsten er begrænset, og der er sådan kun lettere forbigående forsvar. De her personer, det er dem, vi møder og kan kende hinanden som mennesker, der egentlig er gode til at tale om deres følelser, eller de er vante til at tale om deres følelser. De mærker dem ret tydeligt i kroppen, og de regulerer sig selv igennem relationer, så det vil sige, at det er folk, der har det med at række ud, når de er i knibe. Så ringer jeg til Christina og siger, Christina, nu er den gal igen, og så græder jeg og raser, mens at Christina trøster mig, og så kan jeg ligesom bedre komme videre derfra. Sådan der. Så ser vi, om det virker. Ej, den er skæv. Sådan der. I terapi med lav modstand er der derfor ikke behov for klienten til sådan en massiv beskyttelse, hverken ved at undertrykke følelser indeni, eller ved at holde Mille ude. Når der er lette traumer til stede, så ser vi det på den måde, at der er mere angst til stede, som selvfølgelig mobiliserer flere forsvar. Og der kan man se, at ved en moderat modstand, der er der en hyppigere tilbøjelighed til at tale henover. Sådan lidt forklarmerøv, intellektualisere.
De første heroppe, det er dem, vi egentlig bare vil kalde forsvar, intellektualisering. Intellektualisering, det betyder, at jeg siger, at jeg så faktisk en fjernsyn om det problem, en udsendelse i går om det problem, jeg har. Hvis jeg lige kan starte med at forklare dig det. Det var en parterapeut fra USA, og hun havde også det intellektualisering. Rationalisering, det er et forsvar, hvor jeg siger, at jeg tror, at jeg har det her problem, fordi hver gang jeg bruger fordi-sætninger, så er det rationalisering. Det er rationalet for, hvorfor jeg tror, jeg er i problemer. Diversifikation, det er bare en form for afledning. Så i stedet for at snakke om et problem, så vil jeg hellere snakke om, at have lagt mærke til, at der kommer hyacinter op udenfor nu. Og jeg synes jo, at det larmer ret meget med den der bil derovre. Følelsesmæssig frakobling, det er bare, at jeg er sådan flad. Jeg taler om, at jeg er vred lige nu, jeg er glad lige nu, jeg lyder som varm leverpostej, I kan ikke høre forskel, jeg har en orgasme, det lyder som det samme, så jeg giver jer ordene, men der er jeg ligner ikke noget som helst af det, jeg lige har sagt. De her 3 andre, latter, afstand og skift emne, det er typisk forsvar, der arbejder sammen, men ikke bare i forhold til at undertrykke følelser indeni. Ved moderat modstand, der begynder der også at være afstand i forhold til terapeuten, og det vil sige, at jeg beskytter mig mod følelsesmæssig nærhed med Zeno. Og det var noget, Davanloo specifikt fandt ud af for sin tid. Det var noget nyt. Så de her klienter, de kan typisk mærke deres følelser til et vist punkt. Og det vil sige, når de sådan er under tærskel, kunne man kalde det, og ikke for mobiliseret, så kan de godt mærke deres vrede, kan godt mærke deres sorg. Men når intensiteten stiger, så begynder ængsteligheden selvfølgelig også at stige, og så træder forsvarene mere typisk frem som mønstre. Og det gør de selvfølgelig, fordi at relationer og følelser har været i nød, og det har været nødvendigt at forsvare sig, fordi det har været smertefuldt. Ved moderate traumespor, så begynder vi at opleve det, man kalder høj modstand i ISTP. Og det vil sige, at ved mere gennemgribende traumer og tidligere i livet, så bliver følelser decideret farlige for systemet indeni. Fordi vi skal huske på, at for nervesystemet, der er den ydre verden også indeni. Det er lige på den anden side af en nervetråd, som nogle gange er så tyk som denne her, og nogle gange tyndere, men den farlige verden er lige ude på den anden side, og det vil sige, at det er også den indre verden med følelserne. Og det vil sige, at når følelserne aktiveres i forhold til noget, jeg fortæller om, så stiger angsten kraftigt. Kroppen spænder kraftigt op, hvis ellers man er i tværstribet. Og modstandene, som vi ser, bliver mere rigide, mere vedvarende og derfor også mere ødelæggende. Og det er her, vi ser klienter, der er konstant intellektualiserende, konstant undvigende, og selvfølgelig konstant ubevidst kontrollerende på en eller anden facon med de strategier, der nu er i spil. Følelser kan stadigvæk aktiveres i en grad, men systemet tillader dem bare ikke at komme tæt på begivenheden, og modstanden er høj, fordi følelser har været meget truende, eller dele af mig selv har været meget truet i fortiden. I relationerne og i min oplevelse af at hænge sammen i mit selv, eller i det hele taget bare som psykisk overlevelse. Og det behøver ikke at være, at der rent faktisk for eksempel har været vold i hjemmet eller overgreb i hjemmet. Men hvis jeg har oplevet mig forvoldet tilstrækkeligt, hvis jeg har oplevet mig krænket tilstrækkeligt, eller at relationen har været i fare, så bliver modstanden højere og højere. Så er der moderat til svære traumer. Så ser vi hyppigt et nyt forsvarssystem, end det, der hører til de 3 første. Og det skal jeg vise jer på et billede om lidt. Vi kalder det repression, og vi mener ikke repression som de forsvar, der undertrykker følelser. Repression er et modstandssystem, hvor i der sker noget særligt. Når traumer er mere alvorlige, så er der noget inden i os. Lad mig starte med at sige, hvis vi nu har fået nok af det, vi har brug for som børn, så bliver vi som led i vores udvikling i stand til at isolere affekt. Og det vil sige, at vi bliver i stand til, som led i god opvækst, at enten kunne være i følelser, og hvis ikke vi kan være i dem, så isolerer vi dem bare. Det er
hvis man kan kalde det, det mest hensigtsmæssige sted at, at være i et forsvarssystem, fordi det gør ikke skade på kroppen, og man kommer sjældent efter sig selv på de måder, I skal se nu. Men hvis man nu har været i moderate til svære traumer, så har vi ikke fået installeret kapaciteten til at isolere affekt tilstrækkeligt, og så ender vi i et andet forsvarssystem, som er mere primitivt. Jeg kan ikke længere undertrykke mine følelser i repression. Det er simpelthen ikke installeret i mig som kapacitet. Jeg kan heller ikke undgå følelsesmæssig nærhed til Zeno, fordi jeg har simpelthen ikke kapaciteten til at forsvare mig på den måde. I stedet så ser vi i det her modstandssystem, at følelser, ligesom i isolation og affekt, holdes uden for bevidstheden. På en anden måde, jeg skal beskrive for jer lige om lidt. Og det, der er sjovt, det er, at i det første forsvarssystem, så kommer folk ind, og de sukker, de krutter rundt på stolen og kan rapportere om spændinger og sådan. I det her forsvarssystem, eller modstandssystem, som egentlig er alvorligere, der kan folk virke tilsyneladende rolige og afslappede, og sådan lidt slattende. Men man kan forveksle det med, at der sidder en foran en, som ikke oplever særlig høj grad af ængstelighed, fordi de ligner bare ro. Der sker ikke så meget. I repression, der kanaliseres angsten direkte ud i via glatmuskulaturen i de indre organer. Og det skal jeg vise jer her lige om lidt. Det er derfor, der opstår mange somatiske symptomer. I glatmuskulær angst, så kan man hyppigt få mavetarmproblemer, maveproblemer, astmatiske problemer, migræne, blodtryksproblemer, den slags, alt det, som har fat i det tubeformede indeni. Og det er derfor, at os, der har adgang til det modstandssystem, der hedder repression, eller det vil sige os, der er en lille smule mindre modne noget af tiden. Altså vi kan tit løbe til lægen, og det er selvfølgelig også en god idé at blive tjekket ved lægen, men vi løber til lægen, og så får vi at vide, at der er ikke noget med dig. Men det ændrer ikke ved, at jeg har ondt i maven, i tarmen, jeg har diarré, men du ved, jeg fejler ikke noget. Jeg har ledsmerter, jeg har migræne, men man kan ikke rigtig, der er ikke rigtig en medicinsk årsag til mine lidelser. Derfor vil vi gerne kigge ind i, at hvis folk kommer og præsenterer noget af det her, så begynder vi at arbejde på en måde, hvor det vil vise sig, om der er en emotionel komponent, fordi det vil vi kunne se på symptomerne, som vi arbejder. Så vil de jo gå op eller ned. Og de her mennesker, mange af de her klienter, det kunne godt være mig selv, kommer i terapi, og jeg synes ikke, jeg mærker, at jeg er ikke specielt ængstelig. Jeg er okay, jeg er tryg ved dig. Men jeg har heller ikke lært at samle på de kliniske data, der viser mig, jo, jeg er faktisk ængstelig, og det følger faktisk, jeg har faktisk nogle udslag i forhold til det, vi snakker om. Svære traume i det fragile spektrum, det er et nyt forsvarssystem. Der er ligesom 3 på det psykoneurotiske spektrum. Der er isolation af affekt, som svarer til lav, moderat, høj traumer. Så er der repression, og så er der det fragile spektrum, som svarer til, når man har rigtig, rigtig svære tidlige traumer. Ved svære tidlige relationelle traumer, så bliver systemet indeni, altså cellesystemet, ekstremt sårbart. Og det betyder, at man kan godt være man kan godt have adgang til det fragile spektrum på en måde, hvor man starter med egentlig at være i isolation af affekt, eller det har man kapacitet til, når man er i lav arousal. Men så bliver man følelsesmæssigt mere ophidset, og så skifter man modstandssystem og opererer pludselig fra repression. Og så kan det være, at man bliver endnu mere trigget, og så pludselig havner man i det, der hedder det fragile spektrum. Så det er en meget, det er et psykodiagnostisk spektrum, hvor man enten hovedsageligt måske befinder sig i en klynge, eller alt efter hvad man taler om, og hvilke følelser, der bliver vakt i det ubevidste, kan bevæge sig frem og tilbage imellem de 3. Men små aktiveringer
kan føre til, at selvom, hvis vi nu leger det mig, at jeg er relativt velfungerende, har fløjet som pilot, I ved mig, jeg underviser, her sidder jeg og holder webinar, men lad os nu sige, at jeg bliver ramt på en måde, som aktiverer mit ubevidste stærkt i forhold til nogle traumer, jeg endnu ikke har taget mig af, så vil det betyde, at jeg vil kunne gå fra at sidde her og være sådan til at pludselig så går klappen ned. Og jeg får måske en form for dissociation eller en fraspaltning af mig selv. Måske bare i nogle sekunder. Det kan også være, at jeg helt mister mig selv et stykke tid. Det kan også være, at jeg mærker, at min krop kollapser. Eller at jeg pludselig får sådan en meget massiv somatisering. Og det sker, fordi angsten ikke længere udledes igennem sådan det somatiske, der hvor vi spænder, der hvor vi har vores voluntære muskler. Det kommer stadigvæk ud gennem den glatte muskulatur, men på et langt højere niveau. Og det giver perceptuelle forstyrrelser, som egentlig bare betyder, at vi får forstyrrelser i vores 5 sanser, altså syn. Syn siger jeg, tager mig til ørerne. Ja, så synet, ikke også? Så synet og hørelsen og vores lugtesans. Så alle 5 sanser kan blive påvirket i forskellige grader. Og det er ubehageligt. Og hvis man ikke ved, hvad det er, så kan man blive utrolig bange for det. Og selvfølgelig også gå til læge med det, og det skal man også. Men hvis så lægen siger, at der er ikke noget med din hørelse, du har faktisk hverken betændelse på din, hvad hedder den derinde, vagusnerven, der er ikke noget med dig. Men man har bare tinnitus, der kommer og går, man har migræne, der kommer og går, og det lader til, at det er sådan lidt ud af det blå. Så kan vi i psykoterapi undersøge, om det ligesom følger et følelsesmæssigt materiale, vi taler om. Og det vil så fortælle os, hvorvidt der er en følelsesmæssig ubevidst komponent ind i det, som er det, man har bøvl med. Det her spektrum, der er målet ikke følelsesgennembrud på nogen som helst måde. Det er det egentlig heller ikke i repression. Der handler det om, at man i modsætning til det, som Davan Lu gjorde med den første klynge, altså med de 30%, der kan tåle, at man laver et arbejde, der direkte gennembryder følelser fra det ubevidste. Ved repression og i det fragile spektrum, der er der i høj grad brug for, at man lægger mærke til, hvornår angstudledningen bliver for høj, og hvad for nogle primitive forsvar, der kommer op. Og så skal der arbejdes hovedsageligt på stabilisering, gradvis regulering af angst, det man kalder omstrukturering af forsvar, at man får omstruktureret projektioner, omstruktureret alt muligt, sådan at klienten kommer mere og mere til stede i sig selv, kan samle sig, og på et tidspunkt har oparbejdet kapacitet til at forblive i det modstandssystem, der hedder isolation og affekt, og så kan følelserne begynde at komme op. Hvis man inviterer til følelsesgennembrud, og ja, bare føl dine følelser, og hvordan har du det med den voldtægtsmand, og hvad har du lyst til at gøre ved ham, men man er jo ikke, ved, så kan man risikere, at klienten regredierer voldsomt. Og hvis man har somatiske symptomer i forvejen, så kan der være en voldsom opblusning af en masse funktionelle lidelser, retraumatisering osv. osv. Så alene af den grund, og uanset om man laver ECTP eller ej, er det godt at vide noget om angstudledning, og forstå, at så snart vi er ude af det første forsvarssystem, eller modstandssystem, isolation og affekt, så skal der sikkert reguleres ængstelighed, og der skal sikkert arbejdes med modning af forsvar, før vi kan forløse alt det, der er begravet i det ubevidste, så det kan komme op inden for Rikkes maksimale følelsesmæssige tolerance. Det her det er mit tolerancehus, ikke? Det laver jeg bare sådan her. Det er mit hus. Så hvis mit hus er så lille, så kan mine følelser ikke komme op. Jeg har brug for sammen med Mille at arbejde på en måde, hvor mit følelseshus bliver så stor, så følelser kan komme op, og jeg har hovedet oven vande og kan ligesom hakke det, mens jeg trækker vejret og ved, at jeg er her. Hmm? Så spektret af modstand, systemer og angstudledning er i ISTP identisk med et spektrum af traumer. Det er identisk med grader af
følelsesaktivering, der kan tåles her og nu, lige nu, mens vi bygger kapacitet til mere. Og det er også identisk med måder, angst udledes på, som så hænger sammen med typer af modstand og typer af forsvar. Og det vil jeg vise jer lige om med her bagefter. Med andre ord, jo større traumer, jo større, tidligere, hyppigere traumer, og traumer, man vel at mærke ikke er blevet hjulpet igennem, jo mere beskyttelse, og jo mindre direkte adgang til de ubevidste blandede følelser. Ja. Som en konsekvens i vores kliniske arbejde, der kan man sige, at hvis jeg nu ignorerer eller ikke ved nok om de her spektra, lad os kalde os det, og jeg inviterer til følelser eller følelsesladet indhold, og det har jeg lige sagt, så kan angsten galopere derudad, symptomer forværres, relationen destabiliseres, og enten i bedste fald går klienter fra terapi og kan ikke rigtig forstå, hvad der skete, føler sig måske angrebne og kritiseret, utilstrækkelige, dårlige til at gå i terapi, misalliance. Og i værste fald, så kommer folk selvfølgelig ikke igen, fordi de har fået sig en ordentlig forskrækkelse, eller tænker, det her, det kan jeg ikke, eller vi snakker åbenbart hele tiden forbi hinanden, eller hvad er det, hun vil have mig til? Jeg kan ikke det der med følelser. Hvad fanden er det for noget? Det er nok bare mig, der er dårlig. Jeg har sikkert ikke nogen. Så effektiv terapi kræver, at vi møder klienten der, hvor deres nervesystem befinder sig, kan man sige, og ikke der, hvor vi i forhold til en modalitet, som ligesom tænker, at der burde de være. I forhold til psykodiagnostik betyder det så også, at vi vurderer vores klienter på baggrund af deres, det vi kalder respons på intervention. Og så bare lige for at gentage, så en klients angst fortæller os noget om, hvor den er kanaliseret i kroppen, og graden af affekttolerance. Og i dynamisk terapi kan man også sige, at angst fortæller, at angst i sig selv i kroppen er et relationelt minde om utryghed i en relation. Så angst i det hele taget i kroppen er et minde om utryghed i en betydningsfuld relation. Og forsvarerne fortæller os så noget om karakterstruktur og hvordan man beskytter sig selv i forhold til den ængstelighed og de følelser. Og det fortæller noget om, hvordan vi har håndteret det. Så forsvar kan også sige, at det er et minde om, hvordan vi har håndteret utryghed i en relation. Så angsten i sig selv er utrygheden i relationen, og forsvarerne og modstandssystemerne er måder, vi har håndteret utryghed i relationer på. Så kan man se på det. Så er der en tredje ting, vi ikke når at komme ind på, men det fylder rigtig meget af vores grunduddannelse, og det er, at i takt med, at vi arbejder med ind i det her, hvor vi gerne vil vise klienten og ligesom også psykoedukere på, kan du se, at det er det her, der sker, og er det det her, jeg skal hjælpe dig med, så har vi brug for at træne klienters opmærksomhed indad. Fordi mange af os er vant til for det første at ignorere, negligere, minimere. Man kalder det karakterforsvar, altså selv alt muligt. Selv tilsidesættelse i alle former. Så det at pege og så sige, lægger du mærke til, at når du siger, pyt med dine følelser, eller det behøver vi ikke. Lægger du mærke til, når du siger, pyt med mine følelser, kan det så være en måde at tilsidesætte dig selv på, her og nu sammen med mig? Hvis du siger, pyt med mine følelser, kunne det så også være en måde at invitere mig til også at negligere dine følelser? Hvad for en relation vil vi så have? Så det at pege på det, så kan det være, at klienterne siger, det kan jeg godt se, altså de kan observere, at det sker, og så er de hurtigt videre. Så der er forskel på at observere noget, og så siger og så vil jeg jo ikke gerne videre. Og så til at sige, men kan vi lige blive her lidt? Kan vi lige hænge ud her lidt? Hvad var det? Som er at træne opmærksomhed, som er sådan mere en vedvarende, længere dvælen ved det, der foregår. Fordi, som Daniel Stern vil sige, opmærksomhed indadtil er en forudsætning for selvfølelse, selvværd, oplevelsen af et kerneselv, vil Daniel Stern kalde det, ikke?
Det forudsætter, at man kan have opmærksomhed indad, og ikke sådan en opmærksomhed, der siger, okay, så kigger jeg indad, men fy for satan. Ej, hvor synes jeg, det er dårligt, det jeg kigger på. Men sådan meget nysgerrig, venlig, loyal, det træner vi også. Skal vi se her. Så, nu skal I bare se, nu har jeg vist nok, hvis jeg er heldig, så kommer der en tegning om alt det, jeg lige har sagt. Så vi har et psykoneurotisk spektrum, hvor I skal forestille jer, at på den ene side, der har vi dem med lav, moderat, høj modstand, som er i isolation af affekt. Og så har vi, som vi flytter os mod højre, flytter jeg mig mod højre. Går jeg omvendt af jer nu? Så i virkeligheden så venstre side, det er det isolation af affekt. Og jo længere mod højre vi kommer, jo mere umodent, fragilt bliver øh, modstandssystemerne indeni. Og det skulle meget gerne komme her. Det er det ikke. Der kom den. Der var den. Jeg har et par skrivefejler heri, men I må tilgive mig. Denne her, det psykoneurotiske spektrum, når I googler psykoneurotisk forstyrrelse, så kommer præcis det her billede op på nettet, bare tegnet af nogle andre. Så nu har jeg bare tegnet mit eget. Jeg kunne godt tænke mig at gå igennem det her en af gangen, så det giver anderledes mening end bare en stor B. Så jeg har lige gjort sådan her. Fordi når vi arbejder for eksempel fra traumer til selvudvikling på efteruddannelsen op på Koller, så underviser vi ind i traumesporene på denne her måde, at vi starter hele første år med at arbejde ind i det, der hedder lav til moderat modstand. Og det var dem, hvor jeg sagde til jer, at det er relativt let at gå til følelserne. Vi skal bare snakke om det, så kommer følelserne op. Hvis der er noget i det ubevidste, så kommer det bare frem. Følelserne bliver mærket, kommer til fuld bevidsthed, og når det ligesom har passeret, så var det det. Angsten, hvis der er nogen, den er tålelig, og bare, du ved, man sidder og dimser rundt, man sukker. Og de forsvar, der er, det er bare sådan, du ved, man kan bare sige, ja, ja, men kom lige tilbage, så vi snakker om det væsentlige. Så kommer folk tilbage og snakker om det væsentlige. Ved lidt højere traumer, eller moderat modstand, der er der bare mere vrede i det ubevidste, og derfor også skyld over vrede. Fordi det er utrolig svært for et barn at have vrede eller negative følelser, protest med nogen, som man holder af. Der vil altid være skyld, fordi vrede har jo sin egen agent, og den vil slå, og den vil krasse, og den vil rah. Og det er svært at gerne ville med sin egen far, når man nu elsker ham så højt. Der begynder man at sætte tegn på, for uden at der kan være forsvar med intellektualisering, rationalisering, diversifikation. Der kan godt være en lille smule modstand mod følelsesmæssig nærhed, men ikke det store. Eller man kan bare sige, lægger du mærke til, hvordan du trækker dig? Bliv lige her. Så kommer de tilbage, ikke også? Så egentlig så det eneste, vi laver, arbejder ind i og underviser i, det er, hvordan man arbejder med sådan et konstant fokus på følelser, og hvordan mærkes noget inde i din krop, og kan du bare lade det komme op. Og hvis der er forsvar, så på hele første år arbejder vi med nøglefærdigheder til at blokere forsvar, og hvis det ikke er nok, identificere dem, og hvis det ikke er nok, klarificere funktion og pris, og hvis det ikke er nok, så får man ikke lov til at lære, hvad der så skal til, fordi det kommer senere. Så det lærer vi her. Og på første år lærer vi også alle mulige nøglefærdigheder til at forstå, hvordan vi ser angst, at den er inden for tolerance, for det vil den være her. Men vi lærer også de første tag, man har brug for, hvis angsten skulle blive udledt af den glatte muskulatur, og man skifter forsvarssystem. Det tager vi det første spædskridt i. Det man ved, som også er interessant, og det kommer egentlig tilbage fra psykoanalysen, det er, at de traumer, der skaber moderat modstand indeni, det er typiske traumer, der har indfundet sig i vores liv i alderen mellem 5 og 7 år. Det har noget at gøre med børns udvikling og de der spring, de laver, og at omkring 5 til 7 års alderen, hvis man ellers har haft det rimelig trygt op til da, så har man faktisk fået installeret rigtig meget isolation og affekt, så hvis man endelig kom i knibe, og ikke kunne bare være med sine følelser, så kan man i det mindste distancere sig fra dem, men på en måde, som
ikke er så skadelig for sig selv eller andre. Giver det mening? Mm. Det er på første år. På andet år, der har vi valgt, man kunne godt sige, at i virkeligheden så kommer der høj modstand her, kunne I huske fra den slide. Øhm, Fordi, jeg skal lige finde min cursor, her vil der selvfølgelig stå høj modstand, også i det forsvarssystem, der er isolation og effekt. Men fordi høj modstand kræver nogle nøglefærdigheder, som man skal være enormt godt rustet til som terapeut at bruge, så venter vi med at undervise i det, før man har lært rigtig meget om, hvordan man regulerer højangst, hvordan man omstrukturerer forsvar og sådan. Fordi det vi kan se, det er, at hvis, eller jeg ved, det kan jeg ikke sige, om vi kan se, men i hvert fald er det Sandes og min og nogle af andres erfaring, at hvis man klæder folk for hurtigt på til at udfordre og presse igennem og spejle patologisk superego, uden at man for det første har robustheden til det selv og rigtig ved, hvad man laver, så er det, at man kan komme til at arbejde på en måde, hvor klienten føler sig forvoldet og gået til for hårdt. Fordi det at gå til på en mere konfronterende måde, kræver en enorm blød hånd, kunne man sige, en vedholdende og et enormt overblik og robusthed selv. Så derfor så underviser vi på andet år ind i alt det, som egentlig er det mere fragile. Og det vil sige repression, og der ved man, og er det ikke sjovt, at repression svarer til, at traumer har indfundet sig tidligere, typisk mellem alderen 2 til 5. Og det giver egentlig også mening, for hvis I tænker over, jeg sagde før, at isolation og affekt, det er noget, man får installeret, hvis man længe nok i barndommen har fået nok af alt det gode. Så det siger jo også noget om, at hvis man har været uden traumer helt op til 5-7 års alderen, så har man bare nået at modne sig i takt med ens psykologiske natur helt anderledes, end hvis man bliver ramt af noget, som er overvældende og svært og smertefuldt i en langt tidligere alder. Man har slet ikke nået at udvikle den psykologi eller psykiske struktur, som gør, at man kan følelseshåndtere bedre. Så traumer mellem 2 til 5 år, og det betyder, at der typisk også er massiv vrede og massiv skyld, glat muskulær ængstelighed med alle de forsvar, som jeg vil vise jer lige om lidt, konversion og depression viser jeg lige om lidt, ikke også? Fragilitet, som vi også arbejder ind i på andet år, den er fra mild til moderat til svær borderline. Og der ved vi også, at traumerne typisk har indfundet sig mellem 0 til 2 års alderen. Altså det er helt fra start. Så der er selvfølgelig ikke bare men altså massivt raseri, som kan være primitivt, dyrisk, sadistisk, seksualiseret, meget sådan fusion af alt muligt, voldsom skyld og en enorm hunger efter tilknytning. Den angst, der er, går ikke bare ind i min mave og giver mig diarré eller sure opstød, eller giver mig astmalignende symptomer. Nej, denne her ængstelighed får klappen til at gå ned. Jeg får hallucinationer i mine sanser osv. Og de forsvar, der hører til her, de er meget primitive. Det er splitting, projektion, projektiv identifikation. Alt er ligesom, det er sådan det bedste, jeg kan. Og det vil sige, at på andet år, der arbejder vi med nøglefærdigheder til at opbygge angsttolerance. Det vil sige, at vi arbejder på en måde, hvor når vi taler med klienten, som vi gør, så skifter ængstelighed fra glat til tværstribet. Altså det modner sig. Vi bygger hjerner, altså sådan helt neurobiologisk, fysiologisk set. Og først til sidst, når der er nok kapacitet, og vi har afmonteret forsvar, og vi har en stærk alliance, så sørger vi for, at de følelser, der kommer op, ligesom er inden for det, der er maksimalt følelsesmæssig tolerance. Så man kan være i sig selv. Og det vil sige, at på 3. året har vi så valgt at arbejde, det gør de andre core-grupper også, så arbejder man med den høje modstand, som egentlig hørte til herhenne, som en del af isolation og affekt. Der ved vi også, at traumerne har været tidlige, ligesom i repression, mellem 2 og 5 år.
Der er også massiv vrede og skyld. Men det, der er forskellen, det er, at der er kapacitet nok til, at den angst, der er, den forbliver i sådan den skeletale muskulatur. Så angsten er på en måde, så jeg faktisk godt kan tåle mine følelser, hvis det var. Men det, der bare er rigtig meget også, at det er karakterforsvar. Karakterforsvar i form af selvneglekt, selvdevaluering, selvtilsidesættelse, selvdut og dut. Og der kan også være karakterforsvar, der vender ud af som en mur imod følelsesmæssig nærhed. Jeg blokerer fuldstændig for, at nogen af jer tre skal komme i nærheden af mig. I skal overhovedet ikke tæt på mig, men det er klart, jeg ved ikke, at jeg gør det, for det er ubevidst. I denne her midtersektion, der kan man slet ikke, jeg har det ikke i mig at forsvare mig mod følelsesmæssig nærhed. Jeg har det kun i mig at falde fra hinanden. Så man kan noget mere herover. Så der er et stort arbejde med karakterforsvarene, som er følelsesmæssige, altså barriere mod følelsesmæssig nærhed, arbejder man rigtig, rigtig meget med, for så at se, hvordan man kan hjælpe de ubevidste blandede følelser op. I modsætning til venstre siden herovre, så kræver arbejdet her, at man kan blokere for forsvar. Og man skal egentlig ikke regulere angst her overhovedet heller, fordi den er en tværstribet, men man skal kunne blokere forsvar, identificere dem, klarificere dem, funktion og pris. Og hvis klienten kan se sit forsvarssystem, ved bevidst, at han gør det, og bliver ved med det alligevel, altså en del af ham viljer for, så bruger man det, at man udfordrer forsvaret, og man laver det, der hedder head-on collision, som egentlig ikke er noget, man laver, men som er en interventionsrækkefølge, som har på sigte at sørge for, at klientens indre alliance kolliderer med klientens egen indre forsvarsmodstandssystem, så at der er noget, der ligesom bliver ramler sammen inde i klienten. Det er ikke mig, der ramler sammen med klienten, men jeg spejler og udfordrer og peger på og alt muligt, som er nogle nøglefærdigheder, man træner, men på en måde, så klienten kommer i splid med sig selv og ejer konflikten med sig selv omkring, og på den ene side gerne ville have det godt, men på den anden side også være meget investeret i at være selvsaboterende. Jeg skal lige se, hvad det næste er. Hvordan lander jeg lige denne her lange bid? Jeg kigger lige på klokken. Vi har 25, og der kommer masser mere, men hvad sidder jeg og tænker? Hvis man vil, så har Sanne Almeborg, men det er så noget helt andet. Hun er den første, skal jeg ikke sige verden vel, for det er jeg ikke sikker på, at jeg ved. Hun er den første i Danmark i hvert fald, der har lavet online pre-core materiale, hvor man køber, hvis ikke livslang, så i hvert fald mangeårig adgang til et helt online tutorial, hvor man bliver undervist i online i sit eget tempo, fordi det bliver et bibliotek, man lukker op, og nøglefærdigheder og vignetter og hele pisset, men hvad der svarer til en pre-core, det har hun simpelthen lige lavet og udviklet helt selv, den lille kloge. Så der ligger simpelthen så mange ting, og så laver vi også noget af det her. Kommer til at lave meget af det her, det vil jeg gerne, så må jeg hoppe på.